Hallo, hvad dato er det i dag? Jeg ved ikke helt cirka lige. Fuck, vi er i august. Hvad fuck? Så er det snart over. Differente. Så var der over. Hvad fuck, jeg ligger og sover. Jeg burde være ude og give den gas og ryge en helvedes masse hash. Men ved du nu hvad jeg har lavet i dag? Jeg har spist en masse ris med banæs, der burde være hvidt i min næse. Det var en joke. Hvad fuck skal jeg gøre? Hør her hvad du skal gøre. Det kan godt være det regner ud, men du skal bare holde ud. Hold ud, skat, sød, skat, hold ud. Hold ud, sød, skat, hold ud. Tag din Tupperware, ris banæs ud i det frie. Jeg elsker min ris banæs. Jeg savner min ris banæs. Jeg ligger med min ris banæs. Jeg elsker ris banæs. Jeg elsker min ris banæs. Jeg savner min ris banæs. Jeg ligger med min ris banæs. Jeg elsker ris banæs. Hvad fuck skal jeg gøre? Her hvad du skal gøre. Det kan godt være det regner ud, men du skal bare holde ud. Hold ud, skat, sød, skat, hold ud. Hold ud, sød, skat, hold ud. Tag din Tupperware, ris banæs ud i det frie. Nu er jeg gået ud, og min fans tud, den er helt kold, ligesom mit hjerte. Wow, okay, det var måske lige lidt depressivt, hva'? Nej, ikke den igen. Elsker min ris banæs, jeg savner min ris banæs, jeg ligger med min ris banæs, jeg elsker ris banæs, elsker min ris banæs, jeg savner min ris banæs, jeg ligger med min ris banæs, jeg elsker ris banæs, ris banæs, ris banæs, ris banæs, elsker ris banæs, ris banæs, ris banæs, ris banæs, elsker ris banæs. Differente. Hasta la vista, baby.